Min første reaktion, det var umiddelbart, at den start var ubehagelig, men jo mere jeg har haft tid til at tænke over det og analysere det, jo bedre mener jeg egentlig det er. Og det skal forstås sådan, at det er min opfattelse, at flere af de fem hold ikke er helt på plads endnu. Det viser sig i hvert fald, at AGF var ikke på plads. Man kan så håbe, at Brøndby heller ikke er på plads i dag, men altså, alle end lige, så tror jeg på, at havde vi skulle møde dem på et senere tidspunkt, hvor der kan komme skader med videre, der er vores trup trods alt relativt smallere, så alle i alle mener, at det er en god situation nu. Jeg har set dig citeret for, at du har sagt fremkører i Skoda og Brøndby i Mustang. Ja, ja. Hvordan er det at skulle møde Brøndby? Alle vil jo slå Brøndby, og selvfølgelig vil I også det. Jo, men jeg mener, som udgangspunkt, så er det, må det være en motivationsfaktor for spillerne. Ikke? Altså, det er klart, alene det, at de kører ud fra nogle andre konditioner, og man kan sige, at presset ligger på dem, så kan man heller ikke sige, at vi har så meget at tabe. Så jeg mener egentlig kun, det er en udfordring for de spillere, der skal ind og møde de her gutter fra Brøndbyerne. Og på baggrund af, kan man sige, at de har måske 8-9 træningspas på en uge, og vi andre har 4 plus fuldtidsarbejde, så mener jeg, så har vi alt at vinde. Og det var en udgangsfilosofi, som passede det forholdsvis unge fremhold ganske udmærket. Det var Frem fra starten, der satte sig på Brøndbyerne, var indstillet på at udføre et hårdt arbejde over det hele, presse Brøndbyerne, markere dem tæt, og det passede bestemt ikke Brøndbys spil. Her er der spillet knap 13 minutter. Brøndby er slet ikke kommet i gang. Her er det Kim Kristofte, meget symptomatisk, som spiller Søren Lyng fri, men uden om Brøndbys mål. Det fungerede ikke rigtigt med bolderobringerne på midtbanen hos Brøndby, og forsvaret var i foræringshjørnet. Og det vil I få et par eksempler på. Her er der spillet godt 16 minutter. Det er Jan Sørensen, som i øvrigt fyldte 22 år i dag. Og se bolden ind over Lars Olsen, så er det Kenneth Birkedal. Bør spille Søren Lyng inden på midten, i stedet for at skyde. Men stadig 0-0. Det står det også her, hvor vi er det 25. minut. Og så er det Kim Kristofte, der spiller Søren Lyng fri her. Men stadig 0-0. Derudover havde Peter Schmeichel nogle ganske fortrinlige redninger, og først her mod slutningen af halvlejen af Brøndby ved at være nærgående. Det er Ben Christensen. Og så er det Bjarne Jensen, og bagfra kommer Kim Vilfort, en af de få gange, han nåede med frem i offensiven i den kamp. Stadig mod slutningen af halvlejen, der mangler 6 minutter. Frank Pingel, god hovedstødsaflevering til Ben Christensen, og det var Brøndbys bedste forsøg i de første 45 minutter, som uretfærdigt for Frem endte 0-0. Så er vi sprunget til anden halvleg. Spillede knap 13 minutter af den. Stadig Frem de toneangivende her, anfører Michael Mio Nielsen, der har vokset kolossalt i år, efter han er blevet anfører ind mellem to Brøndby-forsvarere. Og igen kan brøndbyerne takke landsholdsmålmand Peter Schmeichel, den eneste af Brøndbys 5 landsholdsspillere, der i dag viste landsholdsklasse. Heller ikke den hjemvendte John Faxe Jensen gjorde større væsen af sig på midtbanen. Men Brøndby kom mere med i anden halvleg. Deres bedre fysik begyndte at gøre sig gældende. Her der spillede godt 17 minutter, og Brøndby har også taget Erik Rasmussen med. Den tidligere Fremmer har de taget med fra starten af anden halvleg. Og han kommer netop her for Brøndbys absolut største chance indtil dette tidspunkt. Men bolden bliver reddet af fødselsdagsbarnet Jan Sørensen. Stadig 0-0. Og så pressede Brøndby mod slutningen af kampen. Fremmerne var trætte. Her er det igen Erik Rasmussen. Men den unge målmand Allan Jensen, som afløser en skadet Per Vind, klarede fint for sig igennem hele kampen. Så er vi i kampens allersidste minut. Per Listhoff, som er kommet ind for Frem i anden halvleg, til Michael Mio Nielsen. En god frispilning af en anden reserve, Lars Brygger, ind over Peter Schmeichel. Og 1-0 til Frem på et tidspunkt, hvor Brøndby ikke havde en chance for at hente den stilling. Kunne se ud som om, han er offside, Allan Brygger, men det beviser vores billeder i hvert fald ikke. Men en sejr til Frem, som klart understreger, at brøndbyerne har problemer. Men hvad er det for nogen? Jeg har en fornemmelse af, at det er, altså vi er ved at indspille et nyt system her under Morten, og det er lidt anderledes end det, vi har spillet hidtil. Og der har været nogle indkøb, som er købt til det her system, nogle spillere, som passer ind i systemet. Og,
Og så skal vi sige den gamle stamme, som har spillet det andet. Man kan jo sige, at den gamle stamme har meget svært ved at vende sig til de nye løbemønstre. Hvor de nye, det er som om, de har lært det hurtigere. Og det giver altså nogle problemer. Det giver problemer, at vi ikke rigtig kan spille bolden op. Vi råber ikke bolden på samme måde, som vi har gjort tidligere. Og det hele ender i sådan en eller anden form for panik og krampagtigt fodboldspil. Det gælder om for os, det er at have tålmodighed og virkelig at arbejde på at få det system kørt ind, så det kører. Fordi systemet i sig selv, altså når du ser det teoretisk på tavle, så er systemet godt og effektivt, fordi du bliver flere mand i angreb, når du har erobret bolden, end for eksempel vores tidligere system. Men altså, vi skal lære det, og så må vi så betale det, det koster her i starten. Nu er vi tabt i dag, det var ikke så heldigt. Altså, vi kunne have været sådan rimelig tilfreds med 0-0. På baggrund af indsatsen af, men det var måske for meget at sætte et point ekstra til i dag. Men vi skal sætte nogle point til i starten, for altså, det må vi i hvert fald regne med for at lære det. Og så tror jeg så, når vi har fået kørt systemet ind, at en gang til efterår, så kører vi derudad, og så er vi, skal vi sige, det gamle Brøndby.